Hej, jeg hedder Julie Karla og er madblogger, og i dag er jeg herude på Slettenhavn sammen med Verdensnaturfonden. I dag skal vi ud og fange nogle bæredygtige fisk på en fiskekutter sammen med Jakob, som er skånsom kystfisker. Og i dag skal vi fange sletvar og rødspætte og søtunge. Så det bliver rigtig sjovt. Hvor lang tid har du fisket her ved Slettenhavn i Øresund? Jamen jeg kom herind til Sletten i 2013. Og de siger jo, at hvis du har først fisket en gang, så har du svært ved at slippe det. Ja. Og det er rigtigt. Det er en livsstil. Ja. Ja. Vi har jo altid læ herinde, men ja. Det er jo ikke Nordsøen med 6 meter høje bølger. Ja. Det vil sige, at du har mange flere fiskedage. Ja. Jakob, hvorfor er det lige skånsom kystfisker, du har valgt at blive? Jeg tror, det har noget at gøre med, at der kan jeg stå inden for den vare, jeg leverer videre. Jeg afleverer ikke en hel masse og kigger på, hvad får jeg mest kroner og øre mæssigt hurtigt nu her. Men jeg skal også efterlade noget til en generation bag ved mig. Og så kan jeg stå inden for det og med god samvittighed sige, at jeg har gjort mit bedste, og jeg har fanget en kvalitet. Og jeg tror, det er der, jeg er. Hvad er det særlige ved at fiske med garn? Jamen, der kan jeg gå ind og bestemme, hvad kunne jeg godt tænke mig at fange. Ja. Hvor er efterspørgelsen? Hvad har folk lyst til? Hvad vil de gerne betale for? Det synes jeg i hvert fald. I øjeblikket sagde vi, at vi vil gerne fange lidt sletvar og lidt torsk. Ja. Og en enkelt søtunge, og det kan jeg sætte min garn efter. Og det er faktisk det, vi fanger nu. Det kan vi se, vi har fanget. Ja. Og så fordi masken er så stor, som den er, så vil jeg faktisk kun, du kan se, hvor løs denne her sidder. Ja, ja. Så vil jeg faktisk kun tage store fisk. Det vil sige, at alle småfisk vil gå igennem. Ja. De vil forsvinde. Ja. Men som du kan se indtil videre, har vi ikke fanget en fisk, der er død. Nej. Alle vores fisk har været levende, og alle størrelserne har jo været store. Ja, præcis. Og det er jo det, meget af det skånsomme går ud på. Du fang det, du kan spise, altså du kan være bekendt at spise. Ja. Rødspætte. Hvis man gerne vil vælge mere bæredygtig fisk, hvad skal man gå efter? Der skal man nok snakke med sine lokale fisker. Ja. Fordi han har jo fingeren på pulsen. Han er jo første led herude. Eller fiskehandel. For de ser jo også meget, hvad kommer der ind. Ja. Men man skal stoppe op og så lige tænke på naturen. Man skal ikke tænke kroner og øre altid. Nej. Og sige, hvad kan jeg tjene mest på? Ja. Og man skal tænke mere sæson. Det skal du. Bestemt. Du skal gå efter sæsonens også mere fisk. Lokalt. Ja. Lokalt og sæsonens fisk. Og jeg ved fiskerne, så hvis man snakker med dem om torsdag, og siger, jeg får gæster lørdag. Ja. Hvad kan vi finde ud af? Ja. Så vil fiskeren sige, at i øjeblikket er det rødspætter. Mm. Vi kan lave fantastiske ruller til ovnen med lidt gulerødder og lidt og lidt lille smule hvidvin og sådan. Ja. For ligesom at sige, at det er rødspætteren, der er masser af nu. Nu er det noget med, at der kommer lidt mere hjælp til forbrugeren, når man skal vælge fisk i form af et mærke, man kan kigge efter. Er det ikke rigtigt? Jo. Vi starter op på noget nyt med et skånsomt mærke. Det hedder naturskånsomt. Yeah. At man kan som forbruger se, at denne her vare, den er fisket skånsomt. Ja, fantastisk. Og det tror jeg også, folk har brug for, og det har de også brug for inden for alle andre varer. Eller tøj, eller legetøj, eller sådan noget. Og forbrugeren, han er bevidst om, der køber jeg i butikkerne og så videre. Ja. Så vi tænker, det vil være det helt optimale, at vi også har en fisk, der bliver mærket, at den er fanget skånsomt. Ja, så man ved, okay, nu jeg kan trygt købe den her fisk, fordi den ved jeg, den er fisk efter de bæredygtige principper, ikke? Lige præcis. Men nu har vi så hivet en længde. Ja, der så er vi færdige. 15 garn her, som jeg havde specielt sat til dig. Ej. Hvad med sådan et par fyre? Ej, men det er flotte. Nu skal vi jo se at få losset i en hulens fart, for
Der er ingen grund til at ødelægge den gode kvalitet, nej, vi har. Skal holde det frisk. Der kommer is i bunden af kasserne. Ja. Så har vi vores eget kølerum og isværk, ja, heroppe. Okay. Og så kommer der en vognmand klokken 3 i nat, ja, og henter det. Okay. Og allerede i morgen er den ude hos forbrugeren. Fantastisk. Så skal du se. Så er der lidt for dagens fangst. Ej, lækkert. Tak skal du prøve have. Med. Det bliver lækkert. Og det glæder mig til. Det bliver ikke mere skånsomt. Det bliver heller ikke mere frisk. Nej, det kan jeg godt stå inden for. Jeg har selv været med. Tak for det, Jacob. Jamen, jeg siger også det tak. Det var en stor fornøjelse. Også for mit vedkommende. Yeah.